Ej, du ser vildt godt ud i dag, Sofie. Tak. Det er ikke der, hvor man føler sig fucking grimt. Nej. Det er så svært at være så god. Jeg må gerne løbe mit kort. Jeg kunne kontanter. Sorte penge, fuck SU. Gjort det længe, det... Høj, nu skal I være stille og læse jeres tekster. Jeg gider ikke. Sigma, Sigma, boy, Sigma. Hold nu kæft, Liga, din idiot, mand. Fuck dig, mand. Snakker for meget, for lidt, snakker for meget. I weekenden, så jeg var i den her vandland, og det var bare så Rakke, sjovt. hold nu din fucking kæft. Du er så pisseirriterende. Dan, ved du egentlig, hvornår vi har matematik? Jeg ved det ikke, lad mig være. Din kæft. Hvorfor er du fucking sur hele tiden, Søs? Jeg kan bare ikke lide dig, okay? I'm the biggest hater, I hate the way that you walk, the way that you... Du noget der. Det giver absolut ikke mening. Otto. Otto, kan vi godt bruge din hjælp? Otto, må vi få hjælp? Otto! Otto, kan vi godt... Jeg sagde Otto. Hey, Otto, vil du gerne sidde til den her, ikke? Lost in a thrill of it all. Jeg kan virkelig pisse. Gider ikke pisse på mig? Nej. Belle, vi har lige været ude. Altså sådan ej, Pia, please. Nej. Ej, Pia, seriøst, jeg mener det. Det er lige derude. Ej, det er fucking dårlig stil af, jeg mener det. Vil du have, at vi skal tørre dig? Prøver altid lave en scene, der er altid et problem. Jeg var til fodboldkamp i weekenden, ikke? Og det gik så dårligt. Altså, jeg tror, vi tabte 5 minutter eller sådan noget. Jeg vil gerne have i tirsdag nu. Også den der fest i hverdags, og det var så irriterende, at du ikke var der. Altså virkelig. Victoria og Sofia, jeg vil gerne have i tirsdag nu. Nu er det anden gang, jeg siger det. Det var ikke engang også. Det var lærer. I keep it undercover. Living my life on red alert. Ej, jeg glæder mig så meget til Billie Eilish-koncerten i weekenden. This one is for the boys with the booming system. Top down AC. Hallo, Liam, du har været lidt syg på sidste. Hvad siger fraværet? 5%. 5%? Men, hvor sejren? Jeg ved, jeg sgu ikke. Så hvor er du, bro? Du vil på Nørrebro? Ej, Nico, du ser godt ud i dag. Nico? Har du også en god weekend? Ej, Pia, jeg er så sygt klam ud i dag. Det gør du ikke. Det gør du i hvert fald. De snakker, fuck dem, følelsen. Lad mig få papi, min knaller datter færdig. Hvad f***, mand? Nej, vi tager ikke til at komme videre. Hvad laver du, mand? Det er din. Hold nu kæft, hvad Cause you had a bad day, you take it one. Altså, jeg er altså ikke med, at jeg kan noget for godt. Ja. Asta, kan du ikke sende mig den der analyse i dansk egentlig? Jo, selvfølgelig. Jeg ser bare ja. Sander skal bare have med krigstiden. Altså, jeg skal have en pepperoni. Hvad vil du have af pizza egentlig? Det ved jeg ikke, det kan jeg også bare sige. Og Sander, hvad tid skal vi mødes senere? Jeg er ligeglad med det. Jeg er da ligeglad, jeg er da ligeglad. Hej Nille V. I dag, der har vi mat. Og vi skal bare arbejde videre med nogle opgaver i geografi. Vi skal have alting. Det der ekstra ting. Vil bare være stressfri, hygge mig, spise vel, leve godt. Ja. You can count on me. Benjamin, hvad skal du i weekenden egentlig? Hvad? Hvad skal du i weekenden? Hvad? Hvad skal du i weekenden, Benjamin? Hvor overvejer vi gamle? Skal du fest eller noget? Det synes de kan børn, det der. Wow, helt væk, helt væk. Klokken er 9, hvor er Sofie? Hun kommer sikkert for sent igen. Ja. Og en god mand, Claus, så ham. Hun ringer. Hej Rager, kan du godt lige sige til læreren, at jeg har glemt min sko? Okay. Så skal jeg nok. Ja. Hvor skal hun se? Is it too late now to say sorry? Ja, 9. B, og så skal I lige læse den her artikel her om Trump. Han har gjort det ulovligt for kvinder at arbejde i USA, og så vil jeg gerne høre jeres holdning bagefter. Ej, men den fucking støder, nu har han kraftedeme gjort det igen. Han burde egentlig bare hænge sig selv. Kvinder. Freedom, freedom, I can't move.
skærmen. Er der nogen, der ved, hvordan den fungerer? Hvad så? Jeg har det sygt dårligt, og jeg føler mig rigtig grim i dag, og jeg lugter, og jeg er tørstig, og jeg har lige hvad du har brug for i det. Let's go. Alright. Ja, fint. Vi er nødt til at hydrate. Noget piller. Piller. Vacuum. Hydrate. Og så sådan lidt. No shade. This. Og så det her. Har du brug for mere? Nej, det er okay. Tak, Heller. Vi gider seriøst ikke lave de prøver hele f***ing tiden. Det er pisseirriterende, vi hele tiden skal lave dem. Vi gider det jo seriøst ikke. Altså. Det er jo ikke så svært, det er bare dig, der er dårligt. Har I set min slikpose? Ikke mig. For er det dig, der har taget den? Jeg har lige sagt ikke mig. Hvorfor kunne det ikke være Isa? Hvorfor skulle det være Isa? Sådan noget vil hun ikke finde på. Men det er ikke mig. Fint. Var det dig, der har taget den? Måske.